Jeps, alle sammen. Som I kan se, så starter jeg faktisk den her video fra næsten, hvor vi forlod den sidst. Kan jeg komme over her? Åh! Det ved jeg, det kunne jeg gøre. Fedt, mand! Men jeg starter videoen, hvor jeg forlod den simpelthen. Jeg valgte bare lige at løbe hen til min motorcykel. Det var ikke det, jeg ville. Det er fordi, der er et trophy for os at drifte. Så vil jeg bare lige se, hvad der skete, hvis jeg begyndte at drifte. Oh shit! Men det er helt klart et nyt område, det her. Det er der i hvert fald ingen tvivl om. Der er... Sons of bitches, you think you can ambush me and get away with it? Jeg lover jo godt nok hele tiden, at jeg... At jeg nok skal... Hvad laver han? At jeg nok på et eller andet tidspunkt skal gå i gang med hovedmissionen, men... Sådan er de her open world-spil. Jeg støder hele tiden ind i ting og sager. Nu begynder det godt nok at blive mørkt. Det ligner en forholdsvis stor camp, det her. Noget simpelthen at se mig henne der. I gotta kill them all. Every last one of these murdering sons of bitches. Der står så ikke, hvor mange der er i den camp her, godt nok. Men lad os prøve at gå ned og rydde den. Aha, er der... Skal den køre med, at jeg igen bliver bidt lidt i? Det vil være lidt neden, fordi det vil ikke være en overraskelse længere. Kan næsten ikke undgås, kan det? Jeg får et chok. Kom med den. Ham der. Ja, ja. Hvor det er lidt træls lavet, det der. Det var sjovt første gang. De kunne godt sprede det lidt ud. Der står altså ikke, hvor mange der er her. Hvad fanden skete der der? Det er en fuldstændig vanvittig sekvens. Ah, der står nu, hvor mange der er. 15 gutter. Hold da kæft.
Der står en der. Jeg har overhovedet ikke set ham. Han har en pickaxe ham der. Så jeg skal i hvert fald have nakket ham der deroppe, det er helt sikkert. You like stabbing in the back, huh? That right? I like this. Den virker faktisk forbavsende godt, det våben her. Jeg kan vide, om de så stormer mig et eller andet sted. Fra nu, det gjorde de så. Hvad fanden var det? Der er tre tilbage. Fuck. Kæft, for kunne jeg godt tænke mig, at man kunne sigte ordentligt i det spil her, sådan der. Jeg tror simpelthen, jeg skal have mere fokus på mit fokus, haha. Men det tror jeg simpelthen er nødvendigt. Der mangler to et eller andet sted, som jeg så tydeligvis ikke har hørt mig. Okay, de går. Der går en der i hvert fald. Won't be needing this. Vi prøver at lege lidt. Shit, almost out. Og kæft, det er svært at sigte, mand. Okay, one left. En tilbage et eller andet sted. Og det ville være mærkeligt, hvis vedkommende ikke har hørt mig.
Der er kraftet med mange steder, vedkommende kan gemme sig. Altså som i rigtig, rigtig mange steder. Dernede. Dem tydeligvis har hørt mig. Og vel. That's it. You're done. How do you like that, huh? Being ambushed, you like that? You murdering sons of bitches. Så er der en bunker et eller andet sted, simpelthen. Det havde jeg lige glemt, at jeg skulle. Den kan jo kraftedme være mange steder, man. Åh oh, ja, yeah. Det var ikke lige en del af planen, at jeg lige skulle lede efter det også, jo. Ja. Det ville være mærkeligt, hvis den var herhenne. Nu prøver jeg lige. Ja, den siger så også, at det skal vende det område her. Jeg ville bare synes, det gav mening, at det var sådan... Altså, hvis det så skulle være herinde, at det så var på toppen af en bakke, fordi man så ligesom kunne grave ind i bakken på den måde. Virkelig skræmmende tordenvejr det her lige nu. Bunker. Yes. Yay. Here it is. This is Radio Free Oregon. Kæft for jeg hader, jeg har repareret det radiotårn der. Altså, han snakker hele tiden. Every time you hear a plane flying overhead, you think for sure that this is it. Smoke bomb. That's the one coming to drop the big one on us. And we lived through the Red Scare. A man didn't know if his neighbor was an American. Nå, lad os tage en lur, så det bliver dag. Så slipper jeg også for at høre ham snakke mere. Det var bare en gunlocker, og jeg aner ikke, hvordan fanden jeg får ting ind i den gunlocker der. Men det kan være, når jeg nu får en ny camp, som jeg går ud fra, det er det her hen. At så får nogle nye ting. Fik jeg jo godt nok smidt min motorcykel ret langt væk i forhold til, hvor jeg er henne. Nej, jeg kan begynde at mærke, at jeg begynder at få det rette mindset i det spil her nu. Jeg begynder faktisk mere og mere at kunne lide det. Ikke fordi jeg var den mest positive omkring det i starten. Eller jeg synes grafikken var fed og så videre. Men to steder, der er nogen, der skal reddes hernede. Nej. Jeg gør det ikke direkte. Hvis jeg kører forbi det, så vil jeg redde dem. Men ellers så gør jeg altså ikke meget ud af det her.
Jeg kan også mærke, at jeg begynder mere og mere at få det her mindset her med, at jeg rent faktisk skal bruge det her med at lægge mig til at sove, fordi det er virkelig ikke sjovt at være ude om aftenen i det spil her. På nogen måde. Der er ulve der, hvem skal jeg helst ikke lige få tiltrækket mig for meget opmærksomhed af. Men det er vildt, at den bruger så meget benzin. Det synes jeg alligevel er ret vildt. Jeg siger, der er et eller andet spændende heroppe. Nu begynder min controller at vibrere. Okay, let's take a look around. Oh, fuck. Ulve! Noget jeg alligevel lige at få hapset lidt i mig. Hvor fanden? Det vibrerede herhenne omkring. Her. Altså, synes jeg bare det... Nej, nu begynder den igen. Skulle lige så sige, jeg synes bare, det virker for oplagt, hvis det bare er en motorcykel. Nej, det er det heller ikke, det er uden for den zone. Her vibrerer den også. Og her vibrerer den. Er det oppe i et træ, eller hvad fanden? Oh, ja. Der. Which way? Jeg ved ikke, hvad det er, jeg stødt ind i her. I hvert fald nogle fodspor. Gå ned der. Som så leder hen til den motorcykel. Jeg tror, jeg bliver overfaldet lige om lidt. Closer look. Så er der en hjelm der. What do we got? Still got this. Går det ned der. Og jeg havde ikke set, at jeg bare kunne kigge på mit kort, basically, for at se, hvor jeg skulle hen. Det er et lille mysterie, vi har gang i her. Døde jeg af det der? Fuck.
Hvad fanden sker der? Det er simpelthen alt mit gear, der er væk lige nu. Hold nu kæft, mand. Det var da noget af... et twist, der lige skete her. Lad mig en ting. Tak. Det var fedt. Det var et fedt øjeblik, det der. Meget, meget imponerende. Det kom bag på mig. Jeg havde godt lidt på fornemmelsen, at sådan noget her godt kunne ske, men det kom virkelig bag på mig. Det var sådan noget der, hvor jeg sådan kunne blive spærret inde. Det er sgu i orden. Det er fandme i orden, lavede det der. Så det vil sige, at spørgsmålstegnene er altså ikke kun... Så det er ikke kun folk, jeg kan redde og sådan noget. Jeg ved, om jeg kan ødelægge det her. Nå. Det var lidt mærkeligt, det der. Jeg ved, om det er en collectible ting også. Deer crossing. It's not too smart. Går den vej her stedet. Jeg kunne godt tænke mig, hvis der var noget sædertræ eller sådan et eller andet i nærheden, jeg lige kunne samle op også. Det var et fedt moment, og jeg beklager, hvis det larmer rigtig meget lige nu, så er det altså min nabo, der er begyndt at slå græs. Nå, lad os komme hen og undersøge campen.
Der er så en ny infestation hernede. Og der skal jeg så simpelthen ned også, eller hvad? Der er tre nests. Gotta be close to a nest. I can smell it. Hold nu kæft. Hold nu kæft, der er mange. I'll come back later. Finish burning out these nests. Ja, det gør jeg ikke lige nu, det der. Jeg kan lige så godt få samlet en medkit herinde. Og der er et kæmpe område her, vi kan få undersøgt. Fedt, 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 fedt. Bike is low on fuel, search for gas. Nej, det gør jeg ikke lige nu. Så den der. Where's Tucker? Alki. Over at the dig site. Well, which one, goddammit? North one. Back there. Anybody touches this bike, or anything on it, I break your fingers. Whatever, man. Fik han lige vendt døren, så det var ham, der skulle passe på hans motorcykel. Hey, Tuck. So, am I on your trust list, or no? Jeg ved, om der er ting, jeg kan samle inde i den camp her. Få benzin til min motorcykel et eller andet sted, måske. I keep telling you. Everywhere you look, it's all one giant lava field. 25 feet solid rock. It'll take jackhammers to... I don't need a lecture, goddammit. I get it. No, you don't. But these people are hungry. Even if they had all their strength. It'll take them months to finish this job with picks and shovels. I don't give a shit! We're all hungry, Al. But this job's gotta get done whether it takes all goddamn year. It's not like we got somewhere else to be now, do we? Wait. Not finished. We'll make it quick, will ya, Al? I got things to do. Rippers. This morning, one of my men spotted a large group of them coming over the pass. And no one stopped them? How the f... Tucker, you know we're already spread thin. Are they headed north? Al, are they headed towards us? Yes or no? De er virkelig godt animeret, de her til gengæld. I don't know. Maybe he knows. What the fuck are you up to now, huh? What's this about, huh? Damn it, Alki. It's not his job to know. It's your goddamn job to know. I can't be at two places at one time. You either want me here, running your dig, or you want me out there in the shit, chasing the Rippers. Go check the store, see how much ammo we got left. I'll tell Wheeler to watch the dig. What are you looking at? I don't know, just waiting for you to smarten the fuck up. Don't! Did you track down Leon? Good thing someone around here knows how to make things happen. Ride with me. Han ligner virkelig sådan en, der har PTSD, ham der. Det er helt vanvittigt. Ride with me. What the fuck? How long's it been since you found someone, brought him in? The kind of people left out in the shit aren't the kind of people you want me bringing in. We lost two more to the fever. It's not my problem. You want our food. I'm making it your problem. I told you we'll do runs for you, but we're not joining your goddamn camp. Remind me again, my old woman's memory. Why is that?
Because it's a waste of time, Tuck. Well, aren't you the optimist? Where's Booth? Det kræfte med en stor camp, det her. He said he was gonna head over to Copeland's camp, see about trading for some fish. You're not in bed with Cope now, are you? His camp near yours? It's not closer or further. Look, I'm not Boozer's old mate. He goes where he wants. Jesus. You keep this shit burning all day and night. Got a lot of freak corpses piling up out here. With men like you doing your jobs. Damn right we keep it burning. Try using more gasoline. Burns faster, less fumes. Like we got so much to spare? When it's all gone, what are you gonna put in that bike of yours, spitting sweat? Now what the hell is going on here? The count's off. Storage is missing food and some ammo. Jesus. Who was on watch last night? Wheeler. Tonight, double the watch. This shit's starting to piss me off. Okay, så der er en, der stjæler fra dem. Trouble in paradise. It's like I was saying. Camp's like a prison. Bunch of goddamn lazy liars, thieves, rapists, and murderers. You know why that is? No idea. Because that's who we are. The freak show. Only folks survived were those mean enough, nasty enough to out-freak the freaks. The rest are here, hoping I feed them, protect them, keep them nice and cozy and warm, so they can sit on their asses and watch the world end. You! Get your ass back to work! Don't make me go get Cyrus! Lazy sons of bitches can screw around all they like on their time. Daytime is my time. Jeg kigger altså lige, hvor stor den er, den camp her. Den er kæmpe stor, mand, hvis det hele det område der, det er da vanvittigt. Og den har simpelthen fortalt mig, hvor hen det er nu. Det er altså ikke et særligt stort map, det her. Det er det altså ikke. Jeg er spændt på, om jeg kan komme derned overhovedet. Ja, det kan næsten ikke passe, det kun er det her, så har jeg jo set hele mappet næsten. Det ligner jo godt nok bare, det er sten og sådan. Running this camp is no different than running a prison. I can't remember what you said. You were what? You were a warden or something? Nothing so high and mighty. I was matron of the women's ward. You look like the sort who might have spent some time in the pen back in the day. You ever do time? I had my share of trouble, but I never landed in K-State. I got a job for you. Larson was on a run yesterday. Passed through Marion Forks, said he saw someone. Young woman looked like, but he only caught a glance. He stopped to look around, but he never found her. Is he sure? Larson's been doing this long as you. He knows a person from a freak. But you got a knack for this. Okay, så det er nok. Jeg skulle bare have en rundtur, simpelthen. I'll see what I can do. But look, I want the rest of my credits. Jeg skal vide, om det er sidemissioner, der kommer til at tælle sig, men jeg skal finde ud af, hvem der har stjålet deres ting, og hvem hende damen er. Find Alkai. Someone's looking at a knight in the shack. Hey, what's up? Hey there. Altså, jeg har rigeligt med penge, så lad os bare refuel. Men jeg har ikke nogen trust i den camp her lige nu. Så derfor tror jeg ikke rigtigt, jeg kan købe ting. Hey, I haven't seen Boozer around much lately. Yeah, he's around. I guess he's just been doing more work for Copeland lately. See ya. Og har jeg noget mad på mig også, det burde jeg også have. That's all I got today. Så stay a little trust. Lad os se, hvad vi har. Så vi har faktisk kun to storylines åbne lige nu. Ja. Det her lige nu. Så hvad det bliver åbnet op nu. Okay. What do you want, Drifter? What's your problem? One of my men escaped to Ripper Camp over by Iron Butte. Got tortured, like they always do. But this time they kept asking me if you knew about it. Two bikers, two men. Asking if you'd ever seen them or heard of them. A lot of bikes around here. What's it, what's it got to do with me? The Ripper called them mongrels.
Many drifters still flying colors around here. As if that shit matters. You ask me? You got a price on your head. How's it feel to be on the other side? Now, why don't you just show me what you got, because I don't have time for your bullshit. Whatever you say, Deke. Så kan jeg sgu købe nogle våben nu. Very low stopping power requires a lot of headshots. Men så gider jeg da købe den. Der er faktisk ikke noget af det her. Jeg skal bare op i trust level. Alright, I see how it is. Return to your bike. Now I just gotta figure out who I'm gonna give this to. So jeg kan... Han har weapons for sale that are better than yours, or many promise to help restore your piece of shit bike. Hvad er vigtigst, min motorcykel eller våben? Jeg har ikke noget problemer med min våben lige nu jo. Og jeg kunne godt tænke mig at opgradere min motorcykel noget mere, men det er altid rart at have nogle flere skud og sådan noget. Der er en, nogen der er oppe og slås bag mig. Fuck, jeg ved ikke hvad jeg skal gøre her. Jeg ved faktisk virkelig ikke, hvad jeg skal gøre. Det er da altid rart at få bedre våben, men hvis det var de våben, han havde derhen, så er jeg jo ikke interesseret i det overhovedet jo, fordi det var jo lortevåben. Fuck det, vi tager våben. Jeg kan ikke gå nord, indtil jeg får bedre gear. Tucker, det er. Hey, Tuck. You get my drug? Yeah. Yeah, Cope wanted me to sell to him, but I know who my friends are. You got that right. Go see Alki. I heard Larson brought in a stash of shotguns and rifles. Maybe he's got something you can use. Trophy! Altså, det kunne være fedt at have en sidearm, som var en, jeg steg jo ikke i trust. Yay! 100%. Custom skins. Wow, nice. Trust increased. Hvad fanden er det her? Can I help you? No job. Okay, så hun har simpelthen job tilgængelig til mig. Nå, lad os se hvad han har. Need anything? Hey, what's up? What? What are you looking for? Men der er jo ingenting kommet ekstra. Altså som i intet for helvede, mand. Nå, jeg skal købe den der. Good shot. You'll like this one. Hvor meget koster den? Ja, det vil jeg ikke købe lige nu. Så har jeg en primary suppressor. Good nice. Should help out in the shit. Og en sidearm suppressor. Nice, nice, nice. Yeah, all right. I'll be here. Thanks, Deacon. See you around. Okay. He
Yeah, I can upgrade that. Okay, jeg får så godt nok bare problemer nu, hvis jeg møder virkelig mange af dem. Fordi den kun har 5 skud, den her. Later. Altså 5 skud, det er jo ingenting. You here for your bike? Hey, just taking a look. Der kan altså ikke noget af det, jeg kan gøre noget som helst. Nå, det som jeg tror, at jeg kommer til at gøre nu. Jeg har ikke rigtig nogen storylines. Later. Som jeg som sådan kan gøre noget som helst. Jeg ved, hvad fanden skal jeg så... Ja, det som jeg tror, at jeg gør, og det kan, jeg tror, jeg laver en video med det alligevel, selvom jeg ikke har tænkt mig det, det er, at jeg går hen, og så undersøger alt det her i den næste video, og så ser vi, hvad jeg får unlocked undervejs af det. Men I må have det rigtig godt alle sammen, indtil vi ses i den næste video. I må som altid meget gerne subscribe til min kanal, og efterlade et like, det vil betyde enormt meget for mig. Og så ses vi i den næste video, hvor at jeg går hen og rydder nogle flere af de der nests. Hej hej.